Velkommen til denne læringsvideo. Denne video der vil vi lige gennemgå, hvordan vi hiver information ud, og hvordan vi styrer vores døre i BIM-objekters template. Og hvis vi går op i stueplan, kan vi se, at vi har en, vi klikker på den, har vi en yderdør, en 10M-dør, og vi har en inderdør, og vi har en dobbeltdør, og vi har en skydedør. Og så har vi et terrasseparti. Hvis vi lige tager på vores udvendige dør og klikker på den her, kan vi se, at op under Properties browseren har vi mulighed for at vælge af, om den skal være højre hængslet, venstre hængslet eller det er en skydedør. I det her tilfælde er det en højre hængslet. Hvis vi laver den om til en venstre hængslet, kan vi se, at vores dørblad skifter hængselsside. Så på den måde styrer man, om døren skal være højrehængt eller den skal være venstrehængt. Og grunden til, at det er lavet med de her bokser op, det er fordi, at når vi går ind i vores dørskema, som ligger hernede, vil I kunne se, at der er vinge af her i informationen hængselsside. Hvilken side døren er hængslet på. Og hvis vi tager vores udvendige dør, som har hulmål, altså 10M, her kan vi se, at den er højre hængslet. Hvis nu vi vinger den der af, og så sætter den til venstre hængslet i stedet for, og det sådan, så slukker vi lige ham der. Sådan der. Så vil vi kunne se inde i vores plantegning nu, at vores dør, den er skiftet side sådan. Så på den måde, så styrer man hele tiden sin dør, om de er højre hængslet, venstre hængslet, eller det er en skydedør. Hvis vi klikker på vores dør og går ind i Edit Type-panen, kan vi se, at vi har mulighed for at justere døren i form af en fugebredde og en højde og en totalbredde på døren. Der kan skrives et brandkrav ind, EI60, og her kan vi styre vores materialer. Og vi skal selvfølgelig have sat function til eksteriør, da det er en udvendig dør. Brandkrav, det kommer også til udtryk ind i vores, vores dørskema. Hvis vi går ind i dørskema igen her. Sådan, her kan I se brandkrav til døren. Det var lige en hurtig gennemgang af, hvordan dørene de fungerer, og hvad informationer, der er tilknyttet dørene i BIM-objekters template.